Jeg tror aldrig nogensinde, vi har forventet, at der skulle komme en mail ind fra Indien. Det ville have været det sidste scenarie, jeg kunne forestille mig. Jeg tror, der er mange af os, der stadig ikke har truffet en beslutning om, rent faktisk skulle tage afsted. Det kan virke på overfladen meget simpelt, men det er alt andet, og det er ekstremt kaotisk. Jamen, det er derfor, jeg tænkte, det var smart, at vi mødtes herude. Men det skaber også en forløsning, når tingene så lige pludselig er på plads. Det var ekstremt nervepirrende, men vi kom afsted. Så lander man i Indien. Der var ingen af os, der vidste, hvad vi ligesom tog ned til. Der er så mange indtryk. Men på en eller anden måde, så fik vi skabt en ro omkring de første timer. Det blev skabt særligt ved, at vi var på Kulturinstituttet. Vi skylder virkelig en kæmpe tak til Kulturinstituttet for, at det her projekt egentlig kunne lade sig gøre. Og så lige pludselig står man på et spillested. Folk var lalleglade og overtrætte, men der var ekstremt god stemning. Det var sådan en mere lavmældt respons, der var under nummerne. Og så lige pludselig, altså efter koncerten, så eksploderede den her respons. Det var ligesom det, vi også var kommet fra. Det var det, der skulle ske. Det var ligesom at sige, vores musik, kan det også fungere igen? Kan det fungere for et helt andet folkefærd? Og det gjorde det. Thank you so much. This was an incredible experience.